TV Shop Danmark. Hvad så din lille lort? Ja, hvad så din lille lort? Fuck, hvor er du klar med i dag. Fej, hvor er du klar med i dag. Fy for helvede. Hvad er det der for noget, hva'? Er din hverdag jo sådan her? Bliver du drillet og mobbet hver dag af de andre børn fra skolen og fra klassen? Bliver du ydmyget og ikke respekteret? Jamen, så har jeg lige noget til dig. Super Protein Power Drink! Den hjælper dig med at blive respekteret i skolen. Skal du se her, Eve? Tag min hånd. Vi skal nok få dig respekteret. Tak. Så er det her. Det er her, dit liv skal forandres. Ja. Jeg står her med hjernen og idémanden bag denne drik. Super Protein Power Drink. Hvad kan du fortælle om den her drik? Hvad kan den? Jamen, den går ind og øger muskelprocenten med 100. Og det vil sige, at lille Ib, han efter en uges træning vil nå op til en dobbeltstørrelse af det, han har. Simpelthen en dobbeltstørrelse af det, han har? Ja. Men så er det bare proteiner, der simpelthen forøges, eller hvad? Det er rent protein. Rent protein. Jamen, det bliver da spændende at se, hvad resultatet bliver af den her træning. Meget spændende. Det, der sker nu, det er, at vi er nu gået i gang med træningen med Ib, og han er sådan set i fuld gang hernede, og jeg ved ikke, om det kun er mig, der er rigtig spændt, men... Jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please I need you. Down when I was young. It's not my problem. It's not my problem. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Nu har I været i gang i en uge, og hvad er resultaterne blevet til? Jamen, de er tydeligvis forøget. Ja, de er tydeligvis forøget. Nu løber han jo simpelthen helt vildt derovre som en brusende hest. Ja. Det må man sige. Det er noget af et mirakelprodukt. Og kun på en uge? Kun på en uge, ja. Vil det så sige, at hans muskelmasse, den simpelthen er steget med 100%? Ja, hvis ikke over. Hvis ikke over? Hold da op. Det her, det er jo grund til, at det er lige præcis dig, der skal købe Super Protein Power Drink. Hvis du vil blive og få samme effekt og resultater ud af det ligesom Ib, så skal du købe det her nu. Tak SPP. Du har gjort min hverdag til en leg.